Hej alle sammen og velkommen til den her video Som I kan se har jeg allerede fyldt min øjenbryn ud Og hvis I vil se hvordan jeg gjorde det, vil jeg linke en video heroppe Og så har jeg også allerede lagt min base Fordi at jeg tænkte at det var ligegyldigt Og du kan som sagt gøre det vel Og så starter jeg med øjnene og bruger min Modern Renaissance Palette fra Anastasia Og tager den her gule-ish Overgangsfarve Og bare lægger den på en stor fluffy børste Sådan rundt om hele mit øje Kan man faktisk godt sige at jeg gør det Det er egentlig bare mest for at få den her bløde overgang Fordi jeg gerne vil have det her look sådan rimelig tonet, og ja, jeg kommer egentlig også ret langt nedenunder under øjet, og det må godt være en lille smule messy, fordi at jeg føler lidt, at pirater de er bare kendt for at være lidt messy. Så begynder jeg at gå ind med de her røde, lilla toner, sådan lidt berry farver, og lægger det mere præcist i min globelinje, men jeg trækker det stadig sådan forholdsvis langt op. Og så bygger jeg egentlig bare farverne op, og igen lægger det sådan lidt hele vejen rundt om mit øje, og det gør jeg heller ikke, når det kommer lidt på øjenlåget, fordi det gør det bare hele lettere at tone ud senere. Og jeg bruger bare den samme børste til at lægge det under øjet også. Og det skal selvfølgelig også gøres på det andet øje, hvor jeg bare troner det ud og trækker det sådan rimelig langt ud ude i man kan sige, det yderste af mit øje. Og så, ja, så ser det sådan her ud lige nu. Så går jeg ind med den her mørke, matte, brune farve. det kan også bruge sort eller en anden farve, hvis du lyst til det. Og lægger den med en også sådan halv fluffy, halv flad børste på hele mit øjenlåg. Og igen, det behøver overhovedet ikke at være perfekt, fordi jeg føler virkelig ikke, at pirater er perfekte. Så det må godt være igen sådan lidt rodet og lidt sådan smoky, og ja, du kan egentlig bare gøre lidt med det, hvad du har løst, så Det er faktisk et super, super nemt look, fordi det som sagt ikke behøver at være perfekt. Men det går jeg bare ind og bygger lidt op, og lægger under mit øje også den samme brune farve, uden egentlig at tilføje ekstra produkt, bare for at gøre det sådan smoky under mine øjne også. Og så er det, at jeg går ind med en sort eyeliner i min tight line, eller hvad det hedder på dansk. I hvert fald i min øverste vandlinje og i min nederste vandlinje. Og jeg kommer den også rigtig godt sådan imellem mine vipper, fordi jeg gerne vil have at det er sådan rigtig smoky og sort sådan helt omkring mit øje, så mine øjne er rigtig meget i fokus i det her look. Og så er det, at jeg begynder at lave de her, hvad kan man sige, det på en måde tårer, som hvis jeg har grædt. Jeg føler bare, at det er sådan rigtig piratagtigt, og ja, det ved jeg ikke. Jeg føler, at det er det, der gør det her look til at ligne et mere pirat look end andre. Men jeg går ind med de her farver, jeg brugte min globelinje igen, og også på mit øjenlåg, og lægger dem ned i de her V, som I kan se her, som hvis jeg havde grædt. Og så går jeg ind med den her guld farve i mit innercorner, fordi at jeg ikke vil have det alt for bright, så den er en lille bitte, bitte, bitte smule mørkere, end hvad jeg normalt vil bruge. Og så går jeg ind med den her pressed glitter i farven, det I kan se lige her, jeg kan ikke se, hvad der står. Og lægger den sådan oven på de her tårer, eller de her trekanteragtige, jeg har lavet nedenunder mit øje, fordi at jeg godt vil have, at det skulle være sådan en lidt mere glam pirat. Jeg lægger også lidt i mit inner corner, fordi at why not? Og sådan er så de næsten færdige øjne ud, og så går jeg videre til ansigtet, hvor jeg tager min hula bronzer til at starte med på den her fan brush, fordi jeg godt vil have en lidt mere præcis, sådan contour -agtig. og jeg går igen med noget blush i det her look, så det hele afhænger meget af min sådan bronzer og kontur, og den ligger ind i de steder, jeg normalt vil lægge bronzer. Jeg lægger bare... En lille smule mere og en lille smule mørkere farve, end jeg normalt vil gøre. Og jeg går også lidt efter den her skarpere kant, især på min kindben. Og selvfølgelig kommer jeg også lidt på min næse. Og det jeg gør nu, det er at tage min NIX blush i farven taupe, som er sådan en rigtig, rigtig kølig tone. Og lægger den lidt ovenpå, hvor jeg lagde min hula bronzer før. Og det gør jeg egentlig fordi, at den der bronzer var lidt for varm til, hvad jeg synes passede til det her look. Og så giver det også bare sådan en, det ved jeg ikke, en mere tydelig kontur. Og sådan, det ved jeg ikke, jeg føler lidt, det gav til det her beskidte pirat look. Så jeg går jeg ind med den her guld highlighter på en stipple brush og lægger den sådan lidt all over, fordi at selvom vi er en pirat, så vil vi stadigvæk gerne have en nice glow. Den er ikke lige så intens, som jeg plejer at lægge highlighter, men den var alligevel sådan pænt cool. Og så fik min hud bare den her lækre glød, og så sætter jeg det bare lige med en setting spray og tager mascara og mine eye og øjenvipper på, og så ser det sådan her ud. Og så er looket egentlig sådan næsten færdigt. Og jeg synes virkelig, at det kunne cool med de her øjne i fokus. Og så tager jeg bare en flydende eyeliner og laver lidt detaljer. Jeg laver et lille kors-tatovering nær mit øje, fordi at det var utrolig piratagtigt med sådan en lille fin kors der. Og så samtidig lavede jeg et A, ah, og det fuckede lidt op. I kan se her, jeg kom til at tegne det sådan lidt ovenover stregen. Og ja, det kunne jeg måske godt have perfektet lidt mere, men det var lidt for sent nu, hvor jeg havde tegnet det, for jeg kunne ikke rigtig rette det, som I kan se her. Det blev bare meget værre. Så glem det, det kan man alligevel ikke se på mit hår. Så går jeg med min Ofra Liquid Lipstick i den her super fine, mørke, røde, lilla farve, som passer så godt i nuancerne fra min øjenskygge. Og dem lægger jeg egentlig bare på læberne, eller den lægger jeg bare på læberne, og sådan her og ser det færdige look ud. Og med mit hår, jeg har bare taget en bandana og bundet den rundt om min pande. Igen for at ligne lidt mere en pirat med en choker og sådan lidt tøj. Og ja, jeg elsker egentlig de her look sådan sygt meget. Jeg elsker de her farver, og det er egentlig også perfekt, du ved til efter, og du kunne godt lave det til en mere wearable look også uden for Halloween. Eller du kunne bare rock det sådan her til hverdag. Det her look er i hvert fald det, jeg tænker personligt selv har på til Halloween. Jeg ved dog bare ikke helt, hvad jeg skal på at tøj nu, men ja, det er det. Hvis I kunne lide den her video, må I utrolig, utrolig gerne give den et thumbs up og skrive en kommentar ned under, hvad I synes om den. Og I kan også tjekke min Halloween playliste ud, hvis I kan gøre det endnu. Og så abonner, hvis ikke du gør det i forvejen. Og så ses vi bare i min næste video. Hej!